Hej Daniel, kan du se hvem det er? Ja, det er jo ikke godt at vide, men det er altså din gamle bedstefar. Ved du hvad? Den gamle bedstemor og den gamle bedstefar sender rigtig mange, mange hilsner over til dig og alle dine gode venner og din husbund og din husbundinde. Vi håber, I får en rigtig god jul og sender os en lille tanke, for vi sender jer mange, mange tanker, og naturligvis især til dig. Rigtig glædelig jul fra bedste og bedstefar. Hej Daniel! Hej Daniel! Jeg vil også gerne ønske dig rigtig glædelig jul og godt nytår. Og vi tænker også meget på dig. Du kan tro, vi tænker enormt meget på dig, men ha' det rigtig godt. Hej!